har et spørgsmål, der omhandler vandkvaliteten i søerne, som jeg skal svare på med udgangspunkt i eget eksperimentelt arbejde og vedlagte bilag, og jeg har en række spørgsmål, jeg skal svare på. Det første er, at jeg skal forklare, hvordan mængden af planteplankton påvirker dyrelivet i søen. Planteplankton befinder sig i søens øverste lag, hvor de nemmere kan omdanne solens lys til næringsstoffer ved fotosyntese. De er primært producenter i en græsningsfødekæde, som er en fødekæde, der opstår over springlaget i en stillestående sø. Og nedbryderne på bunden lever af at nedbryde de her døde planktonalger, og det er derfor nødvendigt for at opretholde et varieret dyreliv i søen. En næringsrig sø har om foråret og om sommeren en kæmpe stor algeopblomstring, som giver meget uklart vand og en dårlig sigtdybde. Så vil bundplanterne dø, fordi de ikke har nok sollys til deres fotosyntese, og rovfiskene vil få svært ved at jage fredsfisk, fordi de ikke kan gemme sig i de her bundplanter. Derfor stiger bestanddelen af fredsfisk rigtig meget, og da de lever af dyreplanktonen, og dyreplanktonen lever af planteplanktonen, vil de spise meget dyreplanktonen, så den ikke kan spise den her planteplankton, og dem kommer der så flere af. Samtidig så vil de her nedbrydere på bunden opbruge alt ilten, fordi de nedbryder alle de her døde alger fra algeopblomstringen. Og når de så har opbrugt alt ilten, så vil der ske iltsvind, og alle de her dyr på bunden vil dø af iltmangel. Og frigive næringsstoffer på bunden, som der så igen vil give flere alger i overspringlaget. De her to cykluser sammen kaldes søens onde cirkel, og det skyldes den lille udskiftning af vandet i søerne, hvorved næringsstoffer ophobes frem for at blive skyllet videre. En alt for stor mængde planteplankton kan derfor ødelægge resten af økosystemet i søen, men det kan dog genoprettes i løbet af efteråret og vinteren, hvor manglen på sol vil få planteplanktonen til at dø ud. For at opsummere i forhold til dyrelivet, så giver meget planteplankton øget bestanddel af fredsfisk, men har en negativ indvirkning på resten af søens dyreliv, da rovfiskene ikke kan jage uden bundplanterne, og mere dyreplankton bliver spist. Som primær producent i fødekæden skal der dog være planteplankton til stede i en sø for at opretholde den her fødekæde. Dernæst vil jeg gerne fortælle om, hvordan man kan undersøge forureningsgraden i en sø. Der er forskellige indikatorer, man kan kigge på. For eksempel vil forurenede søer have et meget stort lag næringsrigt slam på grund af den her føromtalte onde cirkel i stillestående søer, som starter ved den her store algeopblomstring efter tilførsel af næringsstoffer. Et af de her næringsstoffer, der er på bunden, hedder fosfat, og ved meget lave iltkoncentrationer, det vil sige når der er alt det her alger i toppen, der blokerer for sollyset, så vil det her fosfat blive let opløseligt. Og derfor vil et meget højt fosfatindhold i vandet være en indikation på forurening. Så kan man også kigge på sigtdybden, der også vil være en indikator på forurening, fordi at de her alger mindsker sigtdybden. Samtidig vil den her skævvridning af forholdet mellem fredsfisk og rovfisk også indikere forurening, og det er sådan forskellige måder, man kan kigge på forureningsgraden. Så vil jeg gerne beskrive effekten af både uorganisk og organisk forurening af en sø. Ved uorganisk forurening der er det for eksempel næringsstoffer som nitrat eller fosfat, der oplagres. De er så til fordel for meget hurtigt voksende planter, der kan skygge for alle de andre planter i økosystemet, så de ikke kan bruge sollyset til deres fotosyntese. Derved kan de her meget hurtigt voksende planter udkonkurrere alle de andre planter og bruge alle næringsstofferne selv uden konkurrence. De mest hurtigt voksende planter er planteplankton og de her mikroskopiske alger, der lever som belægning på sten og andre planter. Og de vil så føre søen ind i en ond cirkel med iltmangel, mange fredsfisk og uklart vand. Ved organisk forurening menes der for eksempel gylde eller spildevand, som vil ophobes på søbunden, hvor nedbrydere vil bruge alt ilten, når de skal nedbryde det her slam. Derfor vil dyrene på bare havbunden komme til at
mangle ilt, og der vil ske iltsvind, hvilket fører til et dårligt vandmiljø. Næste og sidste spørgsmål er, at jeg skal analysere, hvordan forskellige metoder kan bidrage til at genskabe klarvandede søer. Og her vil jeg så inddrage tabel 1. Klarvandede søer er næringsfattige søer, hvor de her alger ikke kan gøre vandet grumset. Derfor er det meget essentielt at stoppe tilledningen af næringsstoffer til søen, så man kan undgå den her onde cirkel, der starter ved algeopblomstring. Det kan enten gøres ved at pumpe slam op, pumpe ilt ned på bunden eller ved biomanipulation. Den første metode, når man pumper det næringsrige slam op fra bunden, er ikke at fjerne, eller det er en måde, man fjerner kilden til forurening af søen. Og når de her planktonalger ikke længere har store mængder af næringsstoffer tilgængeligt, så vil det meste af det dø, og der kan derfor komme sollys ned til bunden og klarere vand, og så kan økosystemet genoprette sig selv. Man kan også lade søen genoprette sin egen balance ved at pumpe ilt ned på bunden af søen, sådan så der kommer noget ilt til de her bundplanter og bunddyr. Bundplanterne fungerer som gemmested for rovdyrene, der kan spise flere af fredsfiskene, så mere dyreplankton kan spise planteplankton, og man derigennem kan påvirke fødekæden til, at der kommer klarere vand. Nedbryderne på bunden kan nedbryde den døde planteplankton, så der ikke bliver opbygget slam. Og ved den her metode, så skal man også sørge for, at der ikke bliver frigivet for meget fosfor, som der kan gøres, når der sker rigtig meget nedbrydning. Måden man sørger for, at det ikke sker, er ved at tilsætte aluminium eller jernsalte, der kan binde sig til næringsstofferne. Den sidste metode er biomanipulation, og det handler om at manipulere med fødekæden. Hvis man retter op på den her skævvridning mellem rovfisk og fredsfisk, ved for eksempel enten at sætte flere rovfisk ud i søen eller fiske flere fredsfisk op, så kan det også bryde den onde cirkel, så der kommer flere dyreplankton, der kan spise planteplanktonen. Og når man kigger på tabel 1, kan man se, at biomanipulationen by far er den mest brugte metode af de tre former tre måder, man kan sørge for, at søen ikke er forurenet på. Og biomanipulationen står for henholdsvis 20-30 og 30-40 restaureringerne, og samtidig så er der den her også udsættelse af bundplanter, der er en slags biomanipulation, hvor man skaber mere gunstige forhold for rovfiskene.